Hej, jeg hedder Jonas, jeg er 11 år gammel, og jeg kommer på Odder Musikskole. Jeg spiller trækbassoon, og det har jeg gjort i 1,5 år nu. Jeg går i en Odder Band, og det er mega fedt til dem, der vil lære noget og have nogle fede oplevelser. Nå, nok om mig. Nu vil jeg spille Olsenbanden, en af de klassiske trækbassoon numre. Jeg håber, du også vil spille trompet eller et andet instrument i musikskolen. Jeg håber, vi ses. Hej hej.